Hej alle sammen, og velkommen til en episode af Diablo. I dag skal vi videre med, vi skal samle det der sværd, som vi var i gang med. Den mystiske mands Tyrells sværd. Og missionen hedder The Broken Blade. Ja, yeah, fordi det er sejt. Og fordi vi skal op og finde et druknet tempel, som... Ja. Lad os bare følge den gule pil. Skynd dig nu for helvede. Så er det roligt. Nej, han blærer sig lige med sine skills, men han har ikke så mange skills som mine dyr. For dig. Han tror, han har nogle skills, men det har han ikke. For det er mine dyr, der har skills. Ja, du skal da så fæsen, du får dit dyr til at kæmpe for dig. Du er så fæsen, at du får dine magiske kræfter til at kæmpe for dig. Nej, jeg er bare munkekraft. Der munker folk. Jeg dunker dem. Du munker dem i dunkeren? Ja. Jeg må da dunkes i munker, eller munkes i dunkeren. Hvad betyder det? Det skal jeg vise dig det. Ja. Se, de kommer derop. Nej, nu kommer de herop. Prøv at se, hvor hurtigt. Jeg tror ikke engang, du nåede at se ham. Jeg tror, jeg dræbte ham rimelig hurtigt der. Ja, jeg nåede ikke engang rigtig at se det. Wall of Zombies, det lyder kedeligt. Det er godt. Tag. Ja. Legendary. Seriøst, hvad for en? Legendary X. Og det er enhånds. Jeg håber, der er socket i. Byt din zombie charger ud med den der væg der. Der er socket Reno. Ja, byt din zombie chargers ud med den der. Jeg skal lige hurtigt tilbage. Synes det du? gør du bare. Jeg snakker lige med hende her dame. Nej. Ja. Ja, vi ses. Det ser sejt ud. Skal jeg putte min zombie charger ud med Wall of Zombie? Det gør jeg. Ja, gør det. Remove Gemmer. Jeg skal lige se her. Wow. Hvad er så bedst? Den er helt klart. Må give den så. Kommer du? Ja. Var den god? Jeg får hulen. For hulen det? Den er mega god, og den er mega sej. Jeg har sådan en økse. Ja. Hvorfor du ikke snakke med ham? Jamen, jeg ventede på, at du kom. Now, lead the way. Prøv lige at se, hvem jeg kan smorgen. Så er endnu flere dyr. Sexy! Ej, har du fået sådan en gussens Ja. Så kan jeg se, så er jeg på 5 dyr. Okay, så det går ud på dig. Og få så mange dyr som overhovedet muligt. Ups, jeg kom til. Undskyld, jeg kom til. Og kan du ikke lige gå ned og snakke med ham? Ja, jeg kom til. Ja. Gå lige ned og snakke med ham med aben dernede. Nom. Sådan. Jeg er ikke stadig i level nu. Har du ikke? Nej. Så skal vi jo finde sådan nogle orbs. Det er sådan dejligt nemt. La. Andreas, hvor meget er din skade? 3.000. Du er ingen skade. Hvad er din da? 4.000. Det ser du. Ja, okay. 4.000 skade. 4.000 skade. Du har også et bedre våben end mig. Ja, men de er også legendary. Og det her Exit Cloud, ikke? De er legendary. Det skader sådan 300. Det skader 300% weapon damage. Så det er sådan, wow. Så det er super lækkert. Det vil svare til, at mit højklik, det skader 12.000. Det er kridtet lige 16. Yes. Hvad er din højeste massakre indtil videre? Det er 39. 42. Lad os gå herned, der er noget farm hernede. Det er vigtigt. Jeg venter lige til at have mit Simple Strikes. Der kommer en eller anden tyv hernede. Som, så vidt jeg husker. Gør han ikke det? Nej. Så er det et andet sted. Der kommer men jeg skal lige sætte mine skills. Dine skills? Ja, du mener dem du mangler? Dem du aldrig har fået? Ej, hvor er det sjovt, hva'? Dem jeg er født med. Ja, dem du fik. Dem jeg fik.
Jeg fik alle dine skills. Andreas han er faktisk okay i Diablo. Det var faktisk ham, der viste mig det i sin tid, da vi begyndte at spille det. Ja. Han har faktisk vist mig pænt mange på- spil nu, og jeg tænker over, du har vist mig Hearthstone, du har vist mig Diablo, du har vist mig sådan pænt meget faktisk. Ja, det var tider. Hvad, da du var bedre end mig? Haha. That jokes. Fuck the police coming straight from the underground. Yes. Jeg vil rigtig gerne putte noget musik ind over, men det kan vi desværre bare ikke, fordi det er noget... det er copyright og sådan noget. Så Så skal du bare få musik på, der ikke er copyright. der er ikke så meget. Så er der sådan noget møgmusik. Sådan noget. Hvad med det Otto, bror? Det ved jeg ikke. Musik. Det skal være noget ordentlig musik, du ved. Ikke sådan noget. Du ikke! Han tror, at han er sej, bare fordi han kan sige, at du ikke og så bare hoppe frem, og så bare dræbe alle monstre. Så skal du bare så... du ikke! Spirits grant me blessing. I spent years exploring places like this. This brings back memories. Yeah! Yes! Det her er et super fedt sted. Hvorfor kom du herind? Fuck Legendary Shoulders, mand. Fik du Legendary Shoulders? Hey, kommer du herind, eller hvad? Ind i den der portal der? Fik du lige Legendary Shoulders? Nej, det har jeg haft længe. Det er det, jeg havde på, men Vi har vel været herinde før, ja, vi ikke? har været inde før, men det fik vi desværre ikke optaget. Fordi at OBS fuckede op, men nu kan I se det herinde. Og Det her land, det er et specielt land. Der er nogle forskellige lande. Der er det her land, sådan meget regnbueglad, så er der gold. Hvor det der goblins, hvor man kommer ind til sådan en verden, hvor der er sindssygt meget godt og alt muligt. ekstremt meget. Ekstremt meget guld. Altså. En cow. Og så er der cow level, det er sådan, hvor det hele er køer. Det er en meget speciel verden. Ja, det er et sjovt sted. Ja, hvor der alt bløder ekstremt meget, men Bare sådan splat. Det er helt vildt. så uden massakre, bum. Nej, jeg kan ikke se, at det bliver alt for hurtigt. Prøv at se, hvor meget det bløder. Altså, det er bare et dyr, og det er bare sådan... Og sådan mega blød. Og sådan mega blød. mega meget blød. Og alle dem her, de giver sådan okay meget loot. Okay meget. Nogle ting giver mere end andre. Lad mig sige det sådan. Hey, bruger du skjold, Andreas, eller bruger du, når du er dubbel? Ha! 30. What? Du er en halv boks for mig. Nå, der er sådan en snyde. Ja. Simpelthen, det kan være en eneste grund. Jeg har fået lige op på den 7-side strike. Hvad har du nu fået? Eller en OP? Det er lort. Det er godt nok. Nej, jeg kommer til level 30 ikke, det kommer jeg så lige. Så Flesh Arm, ja, det er godt. Jeg gør det. Hvad gør det, Markus? Det gør sådan... det gør sådan... Summon an army of 5 dagger wielding flashes to fight for side. Nej, det gider ikke. Hold da, jeg skal lige se mit nye basic deck. Only passive skill. Jeg vil faktisk gerne have den der. Den ser god ud. Den er faktisk okay. Jeg skal lige prøve det her. Det er faktisk pænt godt. Vi skal finde nogle pinataer. Jeg synes ikke, der har været nogen pinataer endnu. Det er pinata, det er nogle af dem, der giver rigtig meget. Det Rigtig meget. It's the good. It's the good shit. Holy Macarino, der bare meget, mand. 15.000 kritter mit højreklik. Og det kræver kun 175 mande. Og 9 ud for en blow. Easy. Hup. Jeg elsker min combo. Det er mega syg hoved. Andreas, venter du ikke lige? Jeg skal lige smide noget af mit Macarino af. Ja, jeg lever det ud. Ja, du vender rundt og tager XP. Der er en ny verden. Det er vejen ud. Skal vi tage den? Kom. Eller skal vi finde nogle pediatrier, vi om... Nej, lad os bare gå ud igen. Ja, lad os gå ud igen. Ja. Og nu råber jeg det legendariske ord. Har du igen? Nej, jeg skal sige det. Det er kun mig, der må sige det. Hvad for noget? Har du igen? Det her.
Kommer det? Kommer det? Kig godt efter. Og dog igen! Oh shit. Get freezed. Du var sgu da også freezed. Jeg skulle da ligeglad. Fuck that shit. Wow. Det er godt, det skal jeg sætte til. Jeg har faktisk måske fundet et våben, jeg kan bruge i stedet for mit legendary, så tænker jeg, du måske kunne tænke, nej, det kan du ikke engang. Det får du ikke engang. Hvorfor ikke? Fordi... Prøv lige at se, om du kan bruge den her. Jeg kan ikke tage den op. Kan du ikke? Nej. Nå, Desværre. du kan garanteret godt bruge. Der er en bog i den der. Hvad for en? I ham der, den der døde adventure, der er en bog. Åbenbart ikke. Var det ikke med din? Det var det med din. Ja. Men du har stadig sådan en halvanden boks mellem mig og 2 boks. Det er bare nederen. For hurtigt, ja. Ej, fuck. Ja, det var hurtigt. Jeg teleporterede mig bare afsted. Vi skal lige her, og der får vi endnu et stykke, men der var også bare en million. Og dog igen! Og du igen! Haha, jeg sagde det lige, haha. Fusuda! Der er en eller anden... Han har kun 200... meget liv. De er lige så kun 130. Hvorfor trækker du dem ikke sammen, så kan jeg lave et exit cloud ovenpå dem? Men jeg tror, de er immun over for det, eller sådan noget. Nej, det er det ikke. Og vi har pænt god wombo. Ja. Du skal tage det exit cloud, den rune, som gør, at arealet bliver meget større. Det er mega OP. Jeg kan bare lide de her svampe der, de skader meget. Hvad for nogen? Sådan nogle, de der små snivklatter, jeg lever. Nå, okay. Men i level 70, ikke, så bliver areal noget, for det kommer rigtig mange level 70. Ja. Tager du den? Ja. Men så har vi fået det sidste svær. Nej, det andet stykke. Så jeg tænker, at Vi skal stoppe her. det er det game. Og så kommer der en næste episode, hvor vi optager det sidste svær. Ja, så vi ses. Ja, hej. Hej.